Velkommen til Hammerslag. Jeg mener Hjerteslag. Vi er nu havnet i det centrale Holstebro, og vi skal ind og se på en 4-kammeret lejlighed. Og Signe Knude. Ja. Hvor længe har lejligheden været til salg? Ikke særlig længe. Det gik ikke ret lang tid før resten af området ligesom faldt fra hinanden, så et par minutter, så var den solgt. Det var godt. På en skala fra 1 til 5, hvad vil du så give lejligheden? Men klart 5 på beliggenhed. Det ligger lige i hjertet af Holstebro. Ja, men det er jo godt. Vi går ind og kigger på det. Ja. Det første kammer her i lejligheden er atrium dextrum, og her er masser af plads til, at man kan komme mange gæster på en gang, og jeg kan se, at der er fyldt op med ting og sager. Her kan man godt stase lidt, inden man skal videre. Der er udvidelsesmuligheder ind i auricula dextrum. Her på overgangen mellem atrium og ventriculum har vi en rigtig flot ostrium atrium ventriculum. Og for pokker, nu glemte jeg at tage mine sko af. Trikuspidalklapperne er i vejen, så jeg kan desværre ikke komme ud og komme af med mine sko. Jeg glemte at fortælle, at her i ventriculum dextrum er væggene ret tynde, så der er lidt lydt. Så hold dog mund derinde! Sådan er det. For at komme videre, så skal vi igennem truncus pulmonalis. Meget flot sted. Men jeg tager... det er pisse besværligt. Jeg tager den sinistre vej ud. Hvor er det dejligt at få noget frisk luft. Men jeg må videre. Vi er nu kommet til kammeret atrium sinistrum. Ja, nogen vil jo sige, at det ligner til forveksling atrium dextrum, men luften er meget bedre her. Her er der også muligheder for udvidelse i auriculum. Jeg er nu kommet ind i venstre ventrikel. Her er dejligt. Isoleret, tykke vægge, så jeg er klar til at komme videre. Sikke en rundtur. Man bliver helt rundt også af sådan en tur rundt i hjertet af Holstebro. Nu er det jeres tur til at gætte prisen på denne herlige 4-værelses 4-kammerede lejlighed. Husk at se med i næste uge. Der tager vi op og ser på lejlighedskomplekser oppe nordpå, oppe i Messen Schäferland.